BSN-synthesis. Synthesis er et proteinpulver, og som det ligger lidt i navnet, så er det en blanding af 6 forskellige proteintyper, både hurtigt og langsomt virkende. Det er et af de mest velkendte proteinpulver, der findes på markedet i dag, blandt andet på grund af dens ekstremt gode smag, som har vundet utallige priser verden over igennem mange år efterhånden. Det er få til 2 størrelser. Den store på 2,2 kg og den lille på 1,3 kg. Det er absolut, som vi også nævnte før, et af de bedst smagende proteinpulver, der findes i verden, og samtidig også et af de bedste all-round proteinpulver, der findes, fordi den kan bruges på alle tidspunkter af døgnet. Der er tale om, at producenten anbefaler en scoop per servering, det er ca. 47 gram, og det kan blandes op med vand eller mælk, og man kan bruge isterninger, frugt osv. for at ændre både på teksturen, men også lidt på indholdet af selve shaken. Så hvis du står og mangler et proteinpulver, der kan bruges til rigtig mange formål, både i forbindelse med træning og som mellemmåltid osv., så er Synthesis klart et godt valg.